samle penge ind til kræftens bekæmpelse. Det er for at skabe opmærksomhed omkring kræft og de lidelser, det medfører, som f.eks. hårdtab ved kemoterapi, som for mange kræftramte kan være psykisk hårdt, fordi at det ligesom går ind og viser udad til, at man faktisk har en sygdom. Der vil være professionelle frisører, som vil stå for at klippe og barbere de folk, som har lyst til at donere penge på den måde. Det vil komme til at koste symbolske beløb af 50 kroner, fordi der skulle have lyst. Eventet er for alle, lige så meget for piger som for drenge. Så piger, hvis I har lyst til at komme ind og få bevæget håret af, så er I mere end velkomne. Det er sådan, at man selv kan få lov at vælge, om man vil barberes helt skaldet, eller man vil have 3, 4, 5 mm, hvor meget man nu har lyst til. Og hvis I ikke har lyst til at bevæge hår af, så kan I jo også få lov at støtte på alle mulige andre måder, ved at donere penge, enten til dem, der bliver klippet, eller donere penge bare for at støtte en god sag. Det er en ny måde at samle penge i ens kræftens bekæmpelse, i stedet for at gå til dørklokker. Og samtidig med, at kræft er en stor sygdom, der rammer mange, så det vil vi gerne støtte. Det sker den 20. august i Aarhus, Bruuns Galleri, fra 10 til 5.